Velkommen til Banestyrelsens lydinformation, der oplyser om de nærmeste afgange og ankomster for internationaltog, intercitytog og regionaltog. Information om togafgang. Regionaltog 1533 til Helsingør afgår fra spor 3. Regionaltog 1534 til Nykøbing Falster afgår fra spor 7. Regionaltog 1541 til Helsingør afgår fra spor 3. Tryk igen på afgangsknappen for yderligere information. Information om togankomst. Regionaltog 1518 fra Helsingør ankommer i spor 5. Regionaltog 1519 fra Malmø Central ankommer i spor 26. Bemærk sporændring til spor 26. Regionaltog 1521 fra Østerport ankommer i spor 8. Tryk igen på ankomstknappen for yderligere information. Information om togankomst. Regionaltog 1518 fra Helsingør ankommer i spor 5. Regionaltog 1519 fra Malmø Central ankommer i spor 26. Bemærk sporændring til spor 26. Regionaltog 1521 fra Østerport ankommer i spor 8. Tryk igen på ankomstknappen for yderligere information.